Er den tændt? Hallo. Simon. Er den tændt? Hvordan er han kommet lige ud bagved? I dag der vil Rasmus godt læse en historie. Og nu skal jeg huske, jeg skal jo også følge med, ikke også med billeder. Så. Lød hele tiden for os, mens han ingenting sagde, for han havde så frygteligt travlt. Rent og hop for hans to eneste venner, men han fik så tit udenfor. Jeg vil svære på, at der findes en, der passer bedre til mig. Vi skal lige sige, hvad bogen hedder også. Den hedder Udans ud for at lede efter verdens bedste bandord. Det er det sidste billede, nej, det var det ikke det sidste billede. Jeg tog ud for at lede efter verdens bedste bandord, sagde Udan. Heidi, det er forkert rækkefølge af billederne, du har fået dem om med. Ja, det er faktisk. Hvad starter? Ja, det var godt, du sagde det. Jeg havde lige ventet dem. Start forfra. Vi starter lige forfra. Og hop, lød det hele tiden for hop, mens han ingenting sagde, for han havde så frygteligt travlt. Ret og hop var Udans to eneste venner, men han fik så tit udenfor. Jeg vil svære på, at der findes en, der passer bedre til mig selv. Jeg tog ud for at lede efter verdens bedste bandord, sagde han til sine to venner. Så kan I jo rende og hoppe imens. Den tog op. Undskyld, jeg står under din knallert. Men den havde ikke opdaget, han var kørt over Vatnisses fødder, som de blev givet fladmaste. Det er jeg altså virkelig ked af, du. Ej, du er for blød i bolden til at være det allerbedste bandord. Hej, Bivars! Jeg leder efter verdens bedste bandord. Den blev straks afbrudt. Du er forbarende. Jeg har da aldrig kendt mag til frækhed, og så på en torsdag. Jeg har ledet efter grimme ord med den søde grød. Ej, nu må jeg bede. Bivars skældte ud, mens hendes spidse næse pegede i alle retninger. Bed du bare om. Udan kørte og knadderten skubbede. Han nåede helt derude, hvor graverne vender. Og så er der ikke langt til Hækkenfed. Hej, skrutter. Jeg leder efter verdens bedste bandord, sagde Udan. Det ræver der mig nedgrådet. Nej, jeg er et af de værste. Kunne noget gået af min fætter. Fuck fra Amerika. Udan kørte og var tæt på at køre gamle sko over. Din lille skurk, du skal ikke komme her og lave skurkestreger på min jord. Stand, som jeg kan skure dig på ryggen. Udan og af for katten var allerede over alle bjerge. Hej, pis. Ej, hvad jeg svømmer i. Den var været lige ud og spis, og der var tis ud over det hele. Og stolene, og under tæpperne, i blomstervaserne og i vandhanen. Velkommen til min ule verden, sad pis og tissede en lille tår. Altså, nu må du lige holde dig, sagde Udan. Men så mærkede han en trykken i sin dær, og måtte sådan skynde sig. Udan søgen efter bandord gik drøjende fart nedad.
Hej, Bums. Du ser godt nok betalt ud. Ligner jeg en Bums? Hvor er et Bums? Ja, det gør du faktisk selv. Du var ikke pænt, det var rigtigt. Kan du komme væk herfra, jeg skal trykke dig ud i de lange baner, sagde Bums. Og så skyndte hun sig væk. Føj, hvor stinker! Han var havnet og skiderik. Det var en stor brus. Den måtte holde sig på ørerne, der skiderik hørmede som et tordenslæg. Og så kunne han ikke samtidig holde sig for næsen. Jeg viser ikke sådan. Hej, fanden. Du er et godt bandeord. Jeg er da det mest berømte bandeord, sagde Fanden. Jeg bliver både brugt til hverdag og fest, for der findes ikke andre, der er lige så tjævet skole som mig. Så kom Fandens oldemor op for rullestolen. Din lille brædhals! 10 steder er du får plank med pumpestokken. Den parkerede gærens vej. Nu har jeg både mødt Vatnes, Vars, skråt op, skub, pis, skiderik og Fanderens oldemor. Og det ene bandmor var værre end den anden. Og så bandet den højt. For filen! Hvem kendte? Spurgte filen. Hulen og filen stod lidt og kiggede og klodede på hinanden. Du er godt nok en underlig dosis. Det er du også. Men vi er jo med ud og lede efter bandeord. Det kan jo bande på. Og så kørte de hen imod lort og lavkage.